Har du søgt på ordet bombe for nyligt? Om jeg har søgt på hvad? Altså på Google for eksempel. Hej med dig, Nikolaj. Du snakker med Anton. Hvor er du lige nu? Jeg er på arbejde. Hyggeligt. Hvad arbejder du som? Betonarbejder. Hvilke internetsider har du besøgt i dag? Ingen nogen, for jeg er på arbejde. Heller ikke en lille fræk hjemmeside? Nej. Hvor er du egentlig lige nu? Hvorfor spørger du om det? Hvad laver du lige nu? Du er meget nysgerrig. Det er altid lidt sjovt at være lidt nysgerrig, ikke? Jo, på sådan en helt tilfældig menneske ude i verden. Ja. Har du søgt på ordet bombe for nyligt? For hvad for noget? Ordet bombe? Nej, det har jeg godt ikke. Hvor er du henne? Jeg er faktisk mere interesseret i, hvor er du henne? Ja, det kan jeg godt høre. Må jeg så ikke spørge dig om noget andet? Nej. Så skal du fortælle mig, hvorfor du vil gøre det. Jeg kan bare godt lide at skrive ned, hvad folk laver. Altså, jeg sletter det alligevel om 6 måneder. Hvilke internetsider har du besøgt i dag? Prøv at høre, jeg ved det, hvad er Anton. Det har jeg ikke tid til det her. P3.